Så fortsætter vi med vores brystmuskulatur massage. Vi starter naturligvis med vores effleurage. Så laver vi nogle fingre- og håndrodsfriktioner af pectoralis major på den her måde. Og vi laver nogle cirkulationer af brystmuskulaturen. Så laver vi nogle knofriktioner af pectoralis minor på den her måde. Inden vi slutter af med vores effleurage af hele brystmuskulaturen igen.